her til dig. Tak for det. Velkommen tilbage til Skælskør, og vi er klar med anden halvleg, og temaet bliver Solskinsbyen med de mange ildsjæle. Jeg gentager den lige. Solskinsbyen med de mange ildsjæle. For byen er berørt af de mange ildsjæle, der er med til at give energi til byen. Men lige inden vi gør det, vil jeg godt lige sige, hvor vi er henne. Vi har 5 farvande. Her til venstre for mig har vi Nord, hvor vi startede udsendelsen. Bag ved mig har vi det, vi kalder Inderfjorden. Det var nummer 2, og længere ude har vi Yderfjorden, længere ude har vi Agersøsund, og helt ude, der har vi Storebælt med Storebæltsbroen. Det var herinde i Inderfjorden, at det hele startede i middelalderen i 1100-1200-tallet, hvor overfarten til Fyn foregik herfra, og man havde Kongsgården. Når kongen skulle over, så kom man til Skælskør på grund af vinterne. Det var for farligt at bruge andre havne. Så kom der en lang periode fra slutningen af 1200-tallet, indtil 1850, der uddybede man simpelthen hele fjorden, sådan at de store sejlskib kunne komme ind. Og der kom en opblomstringstid, hvor byen tjente mange penge. Så omkring 1900 frem til 1962, der var der en stille periode, men så lavede man de store industrier ude ved Stigsnæs, fordi der er 16-18 meter dybde, så kulskibe og tankskibe kunne komme ind. Og så fik vi en periode på 40 år med meget liv. Så kom der en stille periode, men så tog ildsjælene over, og det er ildsjælene, der holder gang i foretagendet i dag. Vi er et meget smukt område. Hernede for, der går der det, der hedder Kirkestien eller Losusstien. Det vil sige, at man kan gå fra Storebælt, eller ud fra Kobæk, og så ind til kirken. Det er forbindelse til det, der hedder Lagunestien. Det er en sti, der går fra Korsør helt ned til Næstved. En formidabel vandrerute, der går igennem H.C. Andersenland nede ved Basnes og Holsteinsborg. Og så har vi det, der hedder fodsporet. Det er den gamle jernbanelinje, så man kan cykle eller gå direkte fra Skælskør til enten Slagelse eller Næstved. Så har vi vandrestien omkring Nord, som også er et meget, meget, meget smuk. Men det er ildsjælene, vi skal have fat i, og en af dem, det er derfor, jeg har taget en øl med, det er Nina Hole, der laver en speciel øl. Og Nina var hovedpersonen, ildsjælen, i Guldagergård. Og Guldagergård har 20 års jubilæum lige i dag. Det jeg siger om, at Nina var keramiker og fik på et tidspunkt en vision om, at her i byen skulle der være internationalt keramikcenter. Og hun fik ideen givet videre til andre, og den spredte sig. Og der er 3 keramikcenter i verdensklasse, og en af dem ligger i Skælskør. Nina var en stille og beskeden menneske, og da hun blev 70 år, da spurgte vi hende, hvad ønsker du dig i fødselsdagsgave? Hun sagde, jeg skal bare have en tændstikæsk. Og så var der 200 mennesker, hendes venner fra hele verden, de dekorerede de her tændstikæsker, og det blev til en udstilling, og det blev til en bog. Og da hun var omkring 75 år gammel, der blev hun klar, at hun var syg og kræft, hun var døende, der lavede hun den sidste skulptur, og det blev Himmelhuset, hvor nogle af os var med til brændingen. Og det er noget, selvom hun var meget stille menneske, så var brændingen der om aftenen kl. 11 noget af det mest dramatiske, jeg har været med til. Næste dag i Berlinger, der stod en dobbeltside stor dansk verdenskunst findes i Skælskør. Det vi også lige skal berøre, det er vores gamle borgmester, historiker kender, det er Johannes Lyshjelm. Han fandt ud af, at her i området, der blev Marie Stig begravet, og vi har Kærlighedens Kilde. Og regner med, at vi slutter af med at vise, hvor Kærlighedens Kilde. Det har været meget bøvlet at finde ud af, hvor den er. Men nu endelig er det lykkedes at finde ud af, hvor hvis nogen har det lidt småt med kærlighed, så er det måske værd at hænge på, fordi vi vil til sidst vise, hvor Kærlighedens Kilde er. Inden vi forlader Møllebakken, jeg vil lige sige, at her hvor vi sidder nu, med den her formidable udsigt, det er jo en gammel bronzealderhøj. Den er 27 meter over havet, og den er ca. 3-4.000 år gammel. Men jeg vil godt lige sige lidt om ildsjælene, fordi det er jo sådan, at Skælskør er befolket med ildsjæle. Nogle af dem ligger nede på kirkegården, men langt de fleste de bevæger sig frit rundt i området.
Der er nogen, der har startet et busmuseum. Det vil sige, at vi har et Danmarks busmuseum, det eneste, der findes i landet. Der er nogen, der har startet et teater i en lade over på Borreby. Vi har hvert maj måned, så har vi det, der hedder Drengeårsaften. Det er veteranbiler. Der kommer 16.000 mennesker til byen. Vi har i august måned, der har vi kulturel folkefest, hvor der også kommer 1.000 mennesker til med, og der involverer en koncert fredag aften i kirken, og kirken er stuende fuld der kl. 11 om natten. Vi har en biograf, Kosmorama, der er ildsjæl omkring. Vi har et bykontor og den gamle købmandsgård, der er drevet af frivillige. Og vi har et museum, der er drevet af frivillige. Vi har badminton i verdensklasse. Og, ja, og så har vi Danmarks eneste lejeflåde. Det vil sige, nogen fandt ud af, at der skal være et sted på vandet, hvor børnene kan boldre sig, hvor de kan fange fisk og krabber osv. Og nu er jeg helt sikker på, at jeg har glemt mange af de tiltag, der er, men... Så er det røde pakhus, man fandt ud af, at der pakhus fra 1936, det skulle rives ned. Jamen det indretter man simpelthen til et forsamlingshus, sådan at i dag kommer den ene koncert efter den anden. Anne Linde er på vej osv. Så der sker noget i byen hele tiden, men kun på grund af, at ildsjælene er her. Vi er nu kommet ned til kirken, men inden vi går ind til selve kirken, så vil jeg godt lige præsentere den her bygning. Den har oprindeligt været en kirkelade fra 1400-tallet. Det vil sige, at når bønderne betalte tien i form af korn, så blev det opmagasineret her. Men så ved reformationen 1536, så blev det lavet om til latinskole. Det vil sige, at det var byens gymnasium. Og det var det i 200 år. Og gymnasiet producerede 8 studenter. Og der var ingen, der blev til noget. Så fandt man ud af, at det går ikke. Så blev det købt op, og så blev det brugt som fattiggård helt frem til 1950'erne. Og der er nogen, der har været med på byvandringer, der kan huske, at der boede fattige folk her. Men på et tidspunkt, så begyndte de at tørre deres vasketøj ind på gravstenen, ind på kirkegården. Og det kom i avisen, og så fandt man ud af, at nu stopper det. Og så i dag, så er det blevet til en del af museet. Så er vi nået til kirken, og den er bygget i starten af 1200-tallet under Valdemar Sejr. Og det var en betydeligt større kirke end kirken i Korsør, og det var på grund af, at overfarten til Fyn den foregik herfra, og vi havde Kongsgården tæt op af kirken. Senere så blev der bygget kirketårn til i 1500-tallet, og så blev der bygget sidekapeller til. Men vi kommer tilbage og ser på dens udseende lidt senere. Vi skal lige omkring en gravsted her, som jeg godt lige vil sige noget om. Vi står her foran gravstedet af Jørgen Harbo, og han er født i 1753 og kom hertil, jeg tror det var 1783, til Skanskør. Og han kom oprindeligt fra Odense og var uddannet bagersvend. Og han nedsatte sig i byen som bager og levede en årrække lidt ubemærket, men så kom Englandskrigen og Napoleonskrigen. Og englænderne tog den danske flåde, og vi lavede nogle kanonbåde med 64 mand på hver, som sejlede herude ved Agersøsund, som vi så for lidt siden. Og de der folk på kanonbådene, de skulle have brød, og de skulle have øl. Brød kunne Jørgen Harbo godt lave, men øl det lærte han sig at lave. Så han leverede simpelthen brød og øl til de her soldater på kanonbådene, og der tjente han en formue. Senere så gik staten jo bankerot, og... Det betød så, at, jorden den blev billig, og så begyndte familien at købe jord op.
Så man siger hele tiden, når andre familier de oplevede, der var vanskeligheder og stormvejr, så byggede de læbælte. Men når harboerne de oplevede, at der kom modvind osv., så satte de vindmøller op. De udnyttede simpelthen modgangen. Så kom jeg til at tænke på, hvad skete der egentlig i den store katastrofe, der var i 1985, der var ølstrække. Og så begyndte at forske i det, og det finder ud af, at de faktisk eneste, der leverede øl i den periode, det var harboerne. På den periode, hvor alle andre de led, der blev Harbos navn landskendt. De var trådt ud af fællesskabet nogle måneder før rent held, og så lige pludselig så kunne de udnytte, at ingen andre kunne levere øl end harboerne. Den historie, jeg skal til at fortælle nu, den er lidt indviklet. Vi bliver nødt til at køre den igennem, for ellers så hænger den ikke sammen. Men der sker jo det, at i 1286, der har vi mordet i Finderup Lade. Erik Klipping bliver myrdet, og Mars Stig får skylden for det. To år senere, der bliver der en retssag i Nyborg Slot, herovre på den anden side af Storebælt, og Mars Stig får skyld for mordet. Et par år senere, så kommer han til Skælskør og angriber Kongsgården, ødelægger Kongsgården og brænder faktisk hele Skælskør ned, ødelægger også meget af kirken. Det får betydning, fordi det var sådan set det sidste kongemord, der sker. Og det har historikeren Palle Lauring skrevet en bog om, der hedder Danmarks håb og horn. Han siger, at det var ikke kun det, at kongen blev myrdet, man tog også hans livskraft, man tog hans hornkraft. Og hornkraften kender man fra bronzealderen, fra de her hjelme, hvor hornene skår ud til siden. Det er ikke vikingerne, der gik med hornene, det var bronzealderen. Vi har lidt af den tankegang, der ligger ved henrettelsen ude på Kanehøj, som H.C. Andersen beskriver. Efter at de tre unge mennesker har fået hugget hovedet af, der går der en blind hen og drikker af blodet. Og der går en værkbruden, det vil sige en krøbling hen og drikker af blodet. Man troede, der var masser af kraft i blodet. Så det gamle tankegang, buskmændene, som jeg har boet ved, de kalder den her kraft num. Inderne kalder det prana eller kundalini-kraften, og kineserne kalder det chi. Så det er den kraft, som Marsti tog. Og derfor er der mange, der kæmper om og vil gøre hævd på, at her er Marsti begravet, og her er han begravet, og her er begravet. Men vores store historiker, Johannes Lyshjelm, siger, at Marsti er begravet ude på Langdysen, ude på Stisnæs. Hvis man går ned i annalerne og de gamle sagn, så fortælles det om, at Marsti byggede en borg ude ved nærheden af Borreby. I eventyret om Valdemar Daa, det ser man to stenene fra Marstis borg, der er 300 meter fra det nuværende Borreby, og brugte til at bygge borgen sammen med stenene op fra Karmeliterklosteret. Det var så, han boede også på Hjelm, Marsti. Der taler man om, at Hjelm, som jo ligger over i Kattegat ude fra Æbeltoft, hvor jeg kom meget som dreng, at Hjelm fik horn. Man troede, det var tårnen. Det tror jeg ikke. Det var hornkraften, der røg derover. Samtidig tog han kongens prægemester med, det vil sige, at han lavede sine egne falske mønter. Og denne pengeskat med de falske mønter er fundet lige uden for Skælskør. Det vil sige, den sidste gang, at Marsti brugte sit hævekort, det her lige uden for Skælskør. Så det, Hans Lyshjelm siger, han ligger herude ved Langdysen. Og hvis man går ud, så kan man jo mærke det. Så kan man mærke, at der er den her livsenergi. Og hvis man så går hen og ser på navnet, stedet hedder jo Stisnæs, altså så siger jeg, hvor svært kan det være? Han hørte til Hvideslægtens. Hans forfar, Absalon, slog jo vinterne i et stort slag. Man kalder det ikke Absalon-næs, man kalder det Stisnæs, fordi at der, hvor han er begravet, der er livsenergien, der er hornkraften. Vi er nu kommet tæt på kirken, og det, der er bemærkelsesværdigt, det er, at her har vi sådan et sidekapel. Det vender mod syd, og det var simpelthen mændenes indgang, og kun mændene. Mændene havde kun lov til at komme ind. Og inde i våbenhuset her, inde hvor tårnet er, der har vi rådmanden med sine 6 koner. Det var jo sådan, at mange ægteskaber var meget mere lykkelige dengang, end de er nu. Fordi man levede ikke så længe. Man nåede ikke at blive så træt af hinanden. Enten døde konen, eller også døde manden. Ofte var det konen, fordi det at føde børn var forbundet med livsfare. Og ham her, rødmanden Olsson, jamen han oplevede at miste 6 koner undervejs.
Og vi talte om, da vi var i Hornungs gård, at Hornung, piano, producenten, gik ind i skibsfart. Og her har vi et af de skibe, som han havde hovedsageligt sammen med, med harboerne. Selve kirken er jo indviet til Sankt Nikolaj. Det var de skibsfarendes helgen. Der er også lidt skævt, det er sjovt lidt længere fremme, der over prædikestolen, der er der nogle timeglas. Det var sådan førhen, hvis man var meget vel bemidlet, så kunne man få en lang ligeprædiken. Hvis man ikke havde så mange penge, så brugte man et af de små timeglas. Nu talte jeg om, at på sydsiden, der var der mandeindgangen. Og på nordsiden, på det, man kan sige skyggesiden, der var så kvindeindgangen. Den er så senere blevet muret til, men det var her, at kvinderne kom ind. Og man sad jo ikke sammen, man sad i hver sin side af kirken. Her for nylig, så lærte jeg, hvad det her det var for noget. Den er jo lavet på et tidspunkt, da man har lavet... Man tager træloftet væk, og man lavede det kuplede loft. Det kuplede loft, det lavede pres på væggene, så man var nødt til at bygge noget udenpå. Og det her, det kaldes en stræber. Og en stræber, det er jo en, der søger op og støtter hvad som helst. Så her har vi en stræber. Det, jeg siger nu, det gør måske muligvis, at de næste 10 år kan jeg hverken komme på Omø eller Agersø. Men jeg vil være ærlig at sige, det jeg normalt har sagt, det er jo, at der er et Omø-kapel, og der er et Agersø-kapel, for det var sådan, at når de døde, så selv når de var selv i døden, så kunne de to fra hver deres ø, de kunne ikke enes. Ej, jeg kan godt høre, den var lidt tynd, så jeg fik fat i en tidligere menighedsrådsformand, så jeg sagde, hvad er egentlig forklaringen? Han fortalte så, at årsagen var, at når de kom over for øerne, så lugtede de så meget fisk, så menigheden ville ikke have dem ind i selve skibet. Jeg sagde, at det måske også, det holder måske heller ikke helt. Så må jeg indrømme, så fik jeg så fat i præst og nuværende menighedsrådsformand, og de sagde, at det var fordi, de ikke betalte tiende. De har simpelthen ikke betalt afgiften til kirken. Og det er jo ret alvorligt, fordi det, at... Alt transport foregik jo på vand, og den midterste del af kirken, det hedder skibet. Så man kom ind i skibet, hvor transporten var, man bevægede sig mod paradis. Så det, man nægtede, det var simpelthen bevægelse mod paradis. Og hvis man ikke kunne komme i paradis, så kom man jo i helvede. Så det var alvorlige ting, der var på spil. Men det gjorde altså alligevel, at de kom, og de gik over den der kirkestige, vi så op fra Møllebakken og kom over. Jeg tror ikke, jeg har fået en ordentlig forklaring med, men jeg er sådan set modtagelig for yderlig forklaring, der måske dækker mere, hvad der er sket. Man kunne ikke kunne nå længere end det her. Altså det her vindue lærte jeg for nylig af en mor til, men det var åbent i gamle dage, og det var beregnet til de spedalske. Når de skulle have nadveren, så ville man ikke have dem ind i kirken, fordi man formodede, at de kunne smitte menigheden. Så det var sådan ret barske tider. Man kunne ikke have kvinderne komme ind rigtigt, og man kunne heller ikke have de spedalske, der var sådan, og heller ikke dem, der havde betalt tiende. Så man skulle være virkelig heldig, hvis man kunne komme ind og sidde i skibet og blive transporteret til paradis. Så har vi Skalskørs varetegn. Den mest officielle forklaring, det er, at det er en stivs... sjællandsk alen, og det er et skæbemål, men der er ikke rigtig nogen af målene, der passer helt præcis. Der er også andre teorier på, at den går længere tilbage end kristen tid, det vil sige længere tilbage end 960. Der er også andre, der siger, at det oprindeligt har været en døbefont. Det, jeg siger, det er, det der, det er jo en soltegn. Man ved, at ude ved Boslunde Kirke, som vi kunne se ude i det fjerne op fra Møllebakken, der var der i bronzealderen meget soldyrkelse.
Og soltegnen, det hørte med til dyrkelsen af solen. Man ved også, at mange kirker, man satte, selvom man havde indført kristendommen, så helgarderede man sig, så man også fik del i den, hvad skal man sige, den gamle tro. Og det passer jo meget godt til solskinsbyen, at vi har et soltegn inde i kirken. Det fører også en hjørnesten, og en hjørnesten, altså, man har ikke kunne fjerne den. Hvis man fjerner den, så falder kirken jo fra hinanden. Så min teori er, at det har været soltegn, og så har man prøvet ligesom at sløre det ved at lave en streg, så siger man, at det er et længdemål. Jeg tror simpelthen, det er en markering af, at solen er også med til at være en del af kirken. Ja, så står vi foran gravstedet for Martin Lutovic, eller Martin Lotz. Ham nævnte vi også i den første udsendelse. Det var ham, der var livegen i Polen. Det vil sige, at han kunne ikke bevæge sig uden for sit område. Men så bliver han løskøbt. Men det bliver han først, altså, der går faktisk 10 år, inden han er fri. Og det kan han ikke vente på. Og der fortælles, at han går simpelthen over isen fra Polen, over til Lolland, og så ind til København, hvor han lader sig uddanne som murer og stenhugger. Og så i 1802, så kommer han til Skalskør og nedsætter sig først som murer og senere med småhandel. Senere går familien så ind i skibsfart og slår sig sammen med harboerne. Man kan sige, de store familier, harboerne og Hornum og Lotz, andre steder, andre byer, der konkurrerer man mod hinanden og ødelagde hinanden. Her i byen, der samarbejder med hinanden. Man investerede i hinanden, og man giftede sig ind i hinandens familie. Så en del af hans familie gik ind i den store periode med sejlskibene sammen med harboerne og Hornung og tjente store formuer. Og ja, så kan man sige, så overtog han dampmøllen dernede til sidst fra 1905 til 1916, og da han var færdig i 1916, så byggede han en pragtvilla, det der hedder Villa Fjordhøj, som vi skal se på lidt senere. Så man kan sige, at den fattige slave, der slides over isen, han endte som mange millionærer og byggede en af de mest smukke villaer, der overhovedet er lavet i Skalskør. Vi står nu foran Villa Fjordhøj, og det var jo sådan, at Lotz, der jo kom til Skalskør i 1802, hans efterkommer, de købte så dampmøllen, som vi startede med nede ved havnen, og opført af Niels Madsen Harbo. Den blev så købt i 1905, og den havde de frem til 1916. Der solgte de det hele, men tog også møllehjulene med, og de blev så muret ind i denne her private villa. Og det var sådan den formue, man skaffede sig i løbet af 100 år, fra slave til, hvad skal man sige, blive rimelig velhavet. Jeg synes, vi skal gå ind og kigge, hvad der er inden for murene. Jeg plejer gerne at sige, at man skal egentlig ikke være så ked af, at man starter som slave. Hvis man bare bærer viljen i hjertet, så kan man drive det vidt. Og det var hvad familien Lotz gjorde. Man var simpelthen i stand til i 1916 at lave den her bygning. Der senere så kom andre bygninger til. Der er det, vi kalder templet. Der er en meditationshytte. Der er det svævende hus. Der er saunaen nede ved vandet. Der er alfabadet her, som er finsk inspireret, og der er romersk bade nede i kælderen. Det er simpelthen et eventyrlandskab, som jeg synes, vi skal gå på opdagelse i. Thank you.
Jo, vi er lige ved at ryge forbi, men jeg kan mærke, at det her, jeg har brug for at lige fortælle lidt om den her bygning og den anden bygning deroppe. Den her bygning, det svævende hus, det mest fantastiske bygning, jeg har set. Det, arkitekten på den, det er Larry eller Lawrence. Og Lawrence er gift med Nina Hole. Det er Nina Holes mand. Og genial bygning, jeg har ikke set noget lignende. Og han har også lavet en anden bygning deroppe, som vi kalder templet. Og i begge huse er der en helt fantastisk atmosfære. Og vi får lov til at komme indenfor og filme indenfra dem. Det synes vi kan prøve at gøre. Jo, men der er også en fortælling til, det her det er meditationshytten. Jeg ved næsten ikke, hvad jeg skal fortælle historien, men jeg gør det nu alligevel. Jeg havde i en del år mediteret alene i Skalskør, og så tænkte jeg, men det kunne være dejligt, hvis der var en meditationsgruppe i Skalskør, men det kommer der nok aldrig. Og så en dag, så blev der banket på min dør, og det var Ina, herovre på Villa Fjordhøj, hende, der ejer det hus, der svæver op i luften, som Lawrence har lavet. Hun spurgte, om hun kom ind og se min lejlighed, for hun havde en god ven, der skulle flytte ind i den. Så det må du godt, hvis jeg kan få lov til at komme ind og se dit svævende hus. Så sagde han, det kan du ikke. Men sagde, vil du så gerne ind og se min lejlighed? Ja, det vil jeg gerne. Så tænkte jeg, okay, det fik hun så lov til. Og så kom hun med en ældre mand, han var blind, og han flyttede så ind i min lejlighed. Så gik der et stykke tid, så blev der reklameret i lokale aviser, at nu var der meditation på Villa Fjordhøj. Så mødte jeg op, og så viste det ham, der flyttede ind i min lejlighed. Så siger, Gerhard, er det dig, der flyttede ind i min lejlighed? Så hvor mediterer du? Jeg mediterer op i det store soveværelse, det gjorde jeg også. Så tænkte jeg, det var da lige med, nu er mit ønske blevet opfyldt, han kom til byen. Men ikke nok med det, så Gerhard, han donerede en meditationshytte til Villa Fjordhøj. Og så i 2014, der døde Gerhard, han var en ældre mand, og nu er meditationshytten, den er blevet overtaget af meditationsgruppen. Så man skal passe på, hvad man ønsker, fordi lige pludselig så går det i opfyldelse. Jamen, så vil jeg godt lige invitere ind på et af værelserne. Og det, der er specielt, det er jo, at alle værelserne er forskelligt indrettet. Og det er så det her værelse med himmelsengen. Og prøv så at lægge mærke til udsigten ud over. Altså, man har udsigten ud over vandet. Men vi skal lige se et mere af værelserne. Altså, det her værelse, det er det, der bliver kaldt Inas værelse, men det er også det værelse, der ligger så tæt op af, hvordan værelset så ud, da familien Lodz byggede stedet her i 1916.
Men stadigvæk, prøv at lægge mærke til udsigten. Den er, som man vil sige over Jylland, den er ikke så ringe. Vi er jo ved det gamle rådhus fra 1896. Et klenodie i Skelskør, der bare står og står og står. Der foregår ingenting. Der er liv omkring det, og der er masser af kunstnere og ildsjæle. Og det står bare helt stille for sig selv. Derfor synes Skelskør Lokalråd, at vi skal have gjort noget ved det. Først og fremmest så er det ikke blevet passet i meget, meget lang tid i mange år, så vi skal have sat det i stand. Og derfor nedsatte vi en gruppe, der består af forskellige ildsjæle her fra byen, samt to arkitekter, der har kigget efter i sømmene og fundet ud af, at det skal istandsættes for 3,4 millioner. Og når det er blevet gjort det, så har vi et gammelt rådhus, der kan bruges af alle de ildsjæle og kunstnere, der er her i byen. Men vi vil bruge det til udstillinger af meget speciel art. Det vil sige, at vi vil have rigtig, rigtig professionel kunst ind i det her og udstille, så der kommer folk fra hele Sjælland herned til. Vi vil måske have nogle lokaler. Tankerne er, at vi skal bruge nogle lokalerne til at vise Skelskør ud af til et vindue til Skelskør. Jeg vil ikke gå ind på de nærmere detaljer, fordi det skal andre jo også være med at bestemme. Men vi vil i hvert fald have, at det kommer i brug. Der er tre gårde. Vi kunne lave musik. Vi kunne lave små koncerter. Der kunne sidde og drikke kaffe og øl og fadbamser fra vores lokale bryggeri Harbo, der fremstiller fantastisk øl. Så vi kunne lave spændende ting til glæde for befolkningen, turisterne, alle dem, der kommer her. Så det gamle hus kommer til live igen. Det er det, det handler om. Oprindeligt så var vi jo nede i fangekælderen over ved det gule hus, og det sluttede så i 1829, der byggede man et stort hvidt rådhus op ad kirkemuren. Og det var blandt andet her Skelskør Bank i 1876 fik sine første lokaler. Godt nok kun en time havde man åbent om lørdagen. Men det var også på den her plads, at Grundtvig blev valgt ind i Rigsdagen. Det foregik jo ved, at det blev håndsoprækning, og det var kun mænd, der havde lov til at stemme. Men byggeriet var jo fra 1829, det var kort efter statsbankerotten, så det var bygget af dårlige materialer. Så i 1896, da man var kommet til penge med sejlskib og korn, så havde man råd til at bygge et rigtig gedigent rådhus. Og det er det, vi har her. Og det er så illustreret med de fire næringsveje op på muren. Der er bispevægten, der står for handel. Der er ploven, der står for landbrug. Der er essen, der står for håndværk. Og så er det endelig skibet derovre, der står for fiskeri og skibsfart. Og så har vi henne foran den store port derinde, der har vi en alk og en ravn. Og det symboliserer fuldt som en alk og stjæle som ravn. Det fører til, at man kommer i fængsel. Og så har vi Justitias deroppe, retfærdighedens gudinde. Hun lægger mærke til, at hun har bind for øjnene. Og så er der byens nøgler. Det er den lovgivende. Og så syvstjernen deroppe, det er den udøvende magt. Og så har vi her foran os, der har vi den nøgne kvinde, Pomona. Og hun symboliserer frugtbarheden, egnens frugtbarhed. Jeg kan mærke til, at hun står med frugter i hænderne. Det var sådan, at den daværende borgmester Langkilde, han sad med Johannes Bjerg, en professor i kunst, ude på Kobæk, ude ved stranden, og drak rødvin, sagde, at vi skal have noget kunst til byen. Og så siger professor Bjerg, jamen jeg har et kunstværk derhjemme, der vil egne sig her til torvet.
Og så kom hun her, og oprindeligt, så vendte hun front ind mod rådhuset. Men så opdagede hun, der kunne fangerne fra deres celler, de kunne se hende. Og så tænkte man, ej, den glæde skulle de ikke have. Så vendte man hende den anden vej. Men så kom hun til at vende ud mod børnene. Og børnene, der skulle i skole, og det gav en stor skandale. Problemet med den historie, den holder bare ikke, for os, der har været inde i rådhuset i dag, vi kan se fangecellerne, de vender den anden vej. Men jeg synes, historien er så god, så jeg ikke vil at fortælle den alligevel. Det her skab, det gør mig simpelthen kisteglad. Det er sådan, at på den spanske Camino, der har man den regel, at man har man en bog med, så afleverer man, så tager man en ny. Nu den idé, den har også bredt sig til Skælskør. Er det sådan, at man har læst en bog, ja, så går man herhen, og så afleverer man, og så tager man simpelthen en ny. Men det vi skal nu, det er simpelthen, at vi skal på jagt efter kærlighedens kilde. Det var sådan, at vores gamle borgmester, der jo var kyndig ude i historie, Johannes Lyshjelm, han var klar over, hvor Marsti var begravet, men han var også klar over, hvor kærlighedens kilde var. Men da jeg så skulle på jagt efter og spurgte folk, hvor er kærlighedens kilde i Skælskør, så var faktisk ingen, der vidste det. Og først i aftes, så var jeg tæt på at finde kærlighedens kilde. Men det fandt ud af, at det var et kloakdæksel, jeg stod ovenpå. Så tænkte, det går jo ikke. Men så fik jeg fat i en ældre beboer her lidt længere nede. Hun sagde, nej, det er ikke der, den ligger lidt længere nede. Og jeg tror for mange skælskørianere, nu vil vi se for første gang, hvor kærlighedens kilde er. Så hvis man har lidt bøvl med kærligheden, det er der nogen, der har, så er måske godt sted lige at stille sig ned og mærke, hvordan kærlighedens kilde virker gennem en. Så lad os gå ned og finde den. Så står vi foran kærlighedens kilde. Det er faktisk her, den ender. Oprindeligt, førhen, der var den været helt åben. Nu er den endet under et dæksel. Det er jo simpelthen ikke godt nok. Den mangler simpelthen opmærksomhed fra en ildsjæl, eller lokalråd, eller Slagelse byråd. Den skal være, som den har været før, være synlig, så folk kan komme ind og valgfart til den, og nyde godt af vandet. Så der ligger nogle opgaver, som... Og man kan jo sagtens sælge en kop vand fra kærlighedens kilde for 50 kroner koppen. Det er der ingen problemer i. Så der er penge i det, så det er bare med at komme i gang.